Ja, nu er den meget, meget vigtig, efter de tabte til Lyngby. Så man kan sige, det, altså, det er svært at se, at det ser vanskeligt ud, hvis Vejle taber. Uafgjort kan være et okay resultat, men selvfølgelig vil det være meget, meget vigtigt også at gå på juleferie med en sejr. Altså, man står med en flad fornemmelse, hvis de taber til Silkeborg, det er der ingen tvivl om. Og, men meget bliver jo afgjort på, hvor langt er der til oprykning. Men altså, hvis de taber i Silkeborg, så kan man vel højst sige, at det har været på det jævne efteråret.